Jeg kom herind, fordi jeg synes, der er rigtig mange fester, der er rigtig meget fokus på salg og kundeværdi. Der sker hele tiden noget nyt hver dag. Man får et rigtig tæt bånd til det, man arbejder sammen med, og det er nærmest en fest, der kommer på arbejde. Du kan selv styre, hvor mange salg du laver. Hvis der er en kollega, der laver nogle lidt flere salg, så vil du også gerne overramme ham, du vil gerne højere end ham, du vil gerne være den bedste, du vil altid være den bedste. Du vil gerne se, om du kan slå ham i hans rekord. Det er ikke de samme mennesker, der ringer ind hele tiden, og vi kører hele tiden nye konkurrencer. Det er et rigtig godt sted at være, man får nogle rigtig fede kollegaer. Og i det hele taget så har man bare en rigtig fed hverdag, fordi der er så meget stemning herinde. Du bliver målt på så mange ting, så du er aldrig i tvivl om, hvor du klarer dig. Garagen er fantastisk. Vi er bedre i systemet, vi kan rykke op i det. Der er mulighed for, at vi kan videreuddanne os. Ja, bothoren, det er det hele. Hver gang man får lavet et salg, så er der masser af anerkendelse. Det vil sige, at man gør noget godt hver dag, ikke? Folk de klapper en. Der er tid til både at hygge sig med sine kunder og gøre dit arbejde, og der er også tid til at hygge sig med sine kollegaer. Mulighed for at udvikle sig i organisationen, hvilket også var en rigtig stor faktor for, hvorfor jeg valgte at søge et arbejde i TDC. Til bedre jobs, og det er en rigtig god fod at få ind i en virksomhed. Grunden til, at jeg søgte jobbet i TDC som udgangspunkt, var faktisk, at jeg satte mig ned og besluttede mig for, at jeg rigtig godt kunne tænke mig at få noget salgserfaring. En klar motivationsfaktor, når man kan se, at alle andre ligger på dagsmål, og man selv ligger og har lavet 2 salg, eller hvad det er. Der sker hele tiden noget nyt hver dag. Det er en rigtig spændende hverdag. Når vi sælger det op og ringer på klokker, og folk klapper, så du bliver rigtig meget anerkendt for dit arbejde, og det kan jeg godt lide. Det, jeg synes, der er fedt ved at arbejde hos UC, det er helt klart fordelene og det gode kammeratskab, man får. Jeg tænkte, at med salgserfaring, også i fremtidige jobs, der kan man aldrig nogensinde gå galt i byen. Så det var faktisk virkelig fordi jeg gerne vil udvikle mine salgsevner. Så tænkte jeg samtidig, at hvis man starter en stor virksomhed som TDC, så er der også store muligheder. Der er fokus på den gode kunderelation, at der er tid til at hygge sig med sine kollegaer, og man samtidig har god tid til at få nogle ordentlige samtaler og køre god kundeservice igennem. Du hele tiden er klar over, hvor du skal gøre det bedre, og hvor du er udfordret, og hvor du klarer dig fantastisk. Ja. Du er på arbejde, men det føles ikke som om du er på arbejde. Det er jo et fælles mål, at det går ud over os alle sammen, hvis man ikke når det, og det kan helt klart mærkes i hvert fald.